Har du et godt forsøg på det? Og helt styr på den der. Baglændestrækset. Er det et afgørende mål? Nej, spiller til 3, ja. Og 2-2! Afgørende kasse. Malte, nu er Zulu, han er Tøfting, og du er Zidane. Hvordan kan du brænde den? Hvordan kan man brænde alle de andre, mand? Jeg kan godt forstå, at du giver Zule en chance. Yes!